Velkommen til I3, vores stand her på ISE 2018. Vi har i år vores nye huddle med, vores 3.0. Huddlen den er opdateret i år til at være en ren Windows-baseret platform, i stedet for Android som den tidligere version. Det giver mere fleksibilitet i forhold til sikkerheden på skærmen og i forhold til, hvordan virksomheder gerne vil sikre deres IT-udstyr. Skærmen er en kapacitiv touchskærm i enten 65 eller 86 tommer. Bygget op med kapacitiv touch-teknologi, og selvfølgelig med det her OPS slot i med indbygget computer, som styrer hele systemet på skærmen. Enkeltheden er stadigvæk det, vi slår på i forhold til at have den velkendte hjemmeknap på skærmen, som er redningen, uanset hvor man kommer hen på skærmen, hvad man får forvildt sig ud i, så har vi hele tiden muligheden for at komme tilbage igen. Hjemmeknappen får os hjem til hovedskærmen, som vi har her, med fire forskellige muligheder, som altid vil ligge der. Den første mulighed, det er videokonference. I det her tilfælde har vi valgt at lægge to platforme på, der hedder Skype for Business og Zoom. Vi kan gå ind og lave en direkte whiteboard-annotering direkte på skærmen. Hvad vi laver her, kan vi dele med omverdenen. I den nye version har vi fået tilføjet HDMI-input, så skærmen er ikke så låst som de tidligere versioner, så man kan nu tilføje eksterne enheder også via HDMI-kabel. Samtidig med det har vi fået en wireless mulighed nu, hvor vi ved hjælp af netværket kan gå ind og dele vores præsentationer, både fra laptop, fra iOS-systemer og fra Android-systemer. Det hele virkelig simpelt, vil selvfølgelig at være på samme netværk, hurtigt logge ind via en kode, og så er man kørende. Den sidste mulighed her er et lidt mere omfattende stykke online software, hvor man kan være interaktiv med omverdenen, hvor man blandt andet fra forskellige afdelinger kan være i det samme møde, dele whiteboard og dele oplevelser. Så det her det er et lidt mere business-wise interaktivt værktøj, som ligger på skærmen også. I og med den er Windows-baseret, kan man lave lidt forskellige løsninger i forhold til designet. De fire bobler, som jeg sagde før, vil altid være der. Mulighederne hernede kan man tilpasse efter behov. Det er en administratorsætning, der bestemmer, hvordan man gør de ting. Men man kan selvfølgelig tilføje alle de Windows-features, man gerne vil have hernede. Man kan også få mødebookingssystem på, hvis man kobler den op på noget Office 365 eller Outlook. Så kan man få hele mødedeltagelsen direkte ind på skærmen her. En anden ting, vi har fået på vores version nu, er Microsoft Ink, som betyder, at når vi for eksempel har en whiteboard-præsentation som den her, vil min finger være min mus til at slide imellem siderne, men de penne, der følger med, vil kunne annotere direkte oven på PowerPointen. Annoteringerne bliver der, og jeg kan bladre videre med min finger uden aktivt at skal ind og vælge det værktøj, jeg vil bruge. Det er en kæmpe forbedring i forhold til vores tidligere versioner. Så har vi fået på vores nye skærm også Motion Detector, som har været forspurgt på de tidligere versioner, som indstilles også af administratoren, som gør det muligt at fortælle skærmen uden bevægelse i 30 sekunder eller 30 minutter, så skal den slukke ned, og når bevægelsen kommer tilbage igen, så skal den starte op igen. Oplevelsen, som den er her med hjemmeskærmen, vil altid være det, den starter op på, så det er velkendt for den, der kommer ind og skal bruge skærmen næste gang.